gerne byde jer velkommen til det første årlige Viking Games. Hvor er din lærling, Øb? Jamen, for han er inde og lave en anden. Han er inde og lave kaffe. Det er ret crazy. Den her, crazy shit. Vi skal være 16 hold, men det er totalt umuligt at samle præcis 32 mennesker herude. Så vi må lige se, hvordan overledes det former sig, om nogen der er på mere end et hold eller noget. Det er jo bare meget svært. Den her bliver hængt op inde på, magnettavlen lige om lidt. Det kommer til at funke sådan, at I trækker et nummer, selvfølgelig det hemmeligt, og så samler man sig i hold.